Nu vil vi lave en eftervisning af Archimedes lov. Loven lyder, et hvert objekt helt eller delvist nedsunken i en væske bliver påvirket af en opdrift lige den vægt af væsken forskudt af objektet. Formlen for Archimedes lov lyder, at opdriften er lige med densiteten gange volumen gange tyngdeacceleration. Vi starter med at finde densiteten af vand. Den burde være 1000 kg per kubikmeter. Vi tager derfor et bæreglas og vejer det, og i det tilfælde vejer det 125 gram. Derefter fylder vi 250 ml vand i det. Så vejer vi det igen, og denne her gang vejer det 378,6 gram. Vi fylder som sagt 250 ml vand i glasset, og det svarer til 0,00025 kubikmeter. Nu kender vi altså massen af glasset, og massen af glasset og vandet. Vi kan derfor minus dem med hinanden, og derved får vi, at massen af vandet er 0,2536 kilo. Nu kender vi altså både, hvor meget det vejer og hvor meget det fylder, og vi tager derfor og dividerer massen med volumen, og derved får vi, at vandets densitet er 1014,4 kilo per kubikmeter. Det er meget tæt på, hvad den teoretisk set burde være. Nu vil vi så finde volumen af løjet. Det gør vi ved at nedsænke løjet i 250 ml vand og se, hvor meget vandet stiger. Som man kan se, stiger den cirka op til 280 ml. Ved at minus volumen efter med volumen før, kan vi finde ud af, at løjet har en volumen på 30 ml. Det kan vi dividere i en million og får derved, at løjets volumen svarer til 0,00003 kubikmeter. Så er der bare tyngdeacceleration tilbage, og den ved vi er konstant på 9,82 newton per kilo. Alle de værdier, vi er nået frem til, sætter vi ind i formlen og får derved, at opdriften på løjet er 0,299 newton. Men da vi jo skal eftervise formlen, prøver vi lige noget andet. Vi vejer først løjet, og det vejer 100,9 gram. Vi tager så formlen for tyngdekraften og indsætter vores værdi og ganger den med tyngdeaccelerationen. Herved får vi, at løjet har en tyngdekraft på 0,99 newton. Man har den, og det er ifølge et newtonmeter. Det har den heldigvis cirka. Men lad os så kigge lidt på opdriften. Derfor tager vi løjet, sætter på et newtonmeter og sænker det ned i vandet. Vi kan se, at tyngdekraften på løjet er blevet mindre, og det skyldes opdrift. For hvis vi tager tyngdekraften på løjet og minuser med den resterende kraft, som var da løjet var nede i vandet, får vi nemlig opdrift. Og i dette tilfælde bliver det 0,36 newton. Ifølge formlen for Archimedes lov var opdriften på løjet på 0,299 newton, men med newtonmeteret var den 0,36 newton. Det der er dog en meget lille forskel, og derved kan vi sige, at eftervisningen af Archimedes lov lykkes.